Mit navn er Lars Thyre Sørensen, og jeg bor i Kode og har boet her hele mit liv. Jeg er 57 år, og hvorfor jeg vil være med til det her, er fordi jeg holder rigtig meget af at sætte ting i gang. Jeg blev aldrig en helt stor musiker, og så var det, at jeg blev inviteret til et bestyrelsesmøde i Ryomgård. Og det viste, at det var Midtjysk Musikforening, der manglede et bestyrelsesmedlem. Det havde jeg jo selvfølgelig ikke regnet ud, men jeg blev hurtigt medlem af bestyrelsen. Og der var ikke andre, der ville være formand, så jeg startede med at være formand. Og så er det egentlig gået derudad derfra. Og jeg synes, det har været sjovt og spændende, selvom jeg måske nok synes, at jeg skulle have været forberedt lidt på den her møde. Men skidt med det. Det har i hvert fald drevet det til noget, som jeg synes er rigtig lækkert. Så jeg kan jo sige, at i starten da var jeg jo var det meget svært at få penge til at lave noget som helst. Men efterhånden så fandt jeg ud af, at kommunen havde noget mulighed for at give en lille smule tilskud. Det var ikke mange penge. De havde så en konkurrence også om at lave et udendørs arrangement her på Djursland. Det var hele Djursland, der var inviteret. Og mærkeligt nok, jeg har aldrig vant til at vinde. Jeg har aldrig prøvet at vinde rigtigt, men lige pludselig, lige den der, den vandt jeg. Og så lavede jeg en friluftskoncert over i Kroning. Og det var måske, det var rigtig hyggeligt, men det kom ikke ret mange mennesker. Men vi havde jo garantien for hvad er det, økonomisk garanti, så det gik jo lige. Så det gav blod på tanden til at fortsætte. Og så har det så udviklet sig. Så kommer der nye idéer på, og lige pludselig en dag, så stod min lydmand og sagde, ved du hvad, Lars, du skal lave et samarbejde med Kode Forsamlingshus om at lave om at leje det billigt, og så skal du selv gå i gang med at lave maden. Og det gjorde jeg så. Så har det udviklet sig til, at vi i Kode Forsamlingshus har ca. 15-20 koncerter om året. Og sideløbende, så har jeg så haft gang i min egen gamle gård, hvor jeg simpelthen jeg har renoveret, og jeg har brækket nogle længere ned, nogle staldninger ned, så jeg kunne lave plads, så vi kunne komme om til vores gamle brusgrav. Og der har vi så lavet friluftskoncerter, og det har også været rigtig spændende. Så det er sådan min side af sagen. Det er fordi, nogle gange er det tilfældigt, hvad man kommer i gang med, og andre gange, så kommer det lidt mere på den måde, at man ligesom tænker over tingene, hvordan kan man egentlig få sat tingene i gang, og så løser det sig jo nogle gange. Jeg vil jo så sige, en ting, som også er vigtig, det er, at for mig, så er det jo ikke bare mine egne idéer, men hvis der kommer nogen med nogle gode idéer, jamen så er jeg bare hooked på at få sat dem. Sæt dem i aktivitet, hvis jeg kan se, at jeg kan bidrage med noget, og hvis jeg kan se, at der er noget fremtid med dem. Og det synes jeg, det er lige så spændende, som de idéer, jeg selv får. Det synes jeg, det er uanset, om det er ens egen idé eller andres idéer, så synes jeg, det er lidt spændende. Og mange spørger, hvad får man ud af det? Hvad får man ud af at gå og lave arrangementer og den slags ting? Det er jo ikke fordi, man får penge, men man gør det faktisk frivilligt. Helt gratis. Men hvad er det, der sker, når at man sætter sådan nogle ting i gang? Og for mit vedkommende, så er det virkelig det at kan sætte nogle ting op, og sætte noget i gang. Og i mit tilfælde, så er det dem, der nyder godt af det. Det er jo publikum, der kommer til en rigtig dejlig koncert. At de virkelig har nyt en aften, og de kan... Man kan mærke, at de simpelthen får noget med sig hjem, og så giver det et lille kick. Og også, at de musikere, jeg har haft, har været glade for at være der. Og det betyder rigtig meget for mig. Men det er ligesom meget det der med, at man kan mærke, at man gør en forskel. Det er det handler om. Så derfor så synes jeg, at jeg kan simpelthen ikke lade være. Og jeg har faktisk prøvet en gang for mange år siden at få en kulturpris.
Og så var der også, at jeg sagde til dem, det er slet ikke nødvendigt, fordi jeg får løn nok i at bare lave det.